Mit navn er Magnus Bæk Rasmussen. Jeg er 21 år gammel, og til daglig så studerer jeg på DTU, hvor jeg læser maskinteknik på snart 4. semester. Og i min fritid så kører jeg enduro. Motorsport er noget, der altid har været i min familie, helt ned fra min farfars generation til min far og så til mig. Så jeg blev sat tidligt på en motorcykel, hvor jeg startede på en meget lille firehjulet, hvor jeg stadig knap nok havde lært at gå. Jeg har været lidt omkring inden for de forskellige motorsportsgrene. Jeg startede selvfølgelig på en firehjulet som helt lille, hvor min farfar han plejede at gå rundt bagved og holde styr på mig. Og da jeg blev lidt ældre, så begyndte jeg at køre race inden for firehjulet cross. Og så senere blev det til tohjulet cross, og så gik jeg over til trial. Men jeg har altid følt, at der manglede noget, både i cross og trial. De manglede lidt af hinandens sportsgren. Så der så begyndte jeg så at starte til enduro som 12-årig, og det har jeg så gjort lige siden. Når mange folk de beder mig om at forklare, hvad enduro er, så plejer jeg tit at sige, at det er lidt ligesom motocross. Bortset fra, at på motocross så kører man på en lukket bane, og i enduro så er det lidt mere frit terræn på kryds og tværs i skove og marker. Men det, der gør sig meget gældende, det er, at i motocross så har man har store hop, og du har nogle store brede sving, altid med så høj hastighed som overhovedet muligt. Og det har du selvfølgelig også i enduro, men fordi at det er i et terræn, som ikke der ikke lige er blevet faret, eller ikke lige er blevet kørt igennem med en traktor og jævnet, så er det nødsaget til at have lidt lavere hastighed, og du skal være vågen på de forskellige udfordringer, der kan ligge. Hver omgang den er anderledes, og sporet det ændrer sig hele tiden, både i forhold til vind og vejr og sæson. Kan du huske, hvor der er? Hvem skal holde? Det er lige meget. Det må jo selv bestemme. Fordi vi er i D-klasse, så må vi selv bestemme. Au, knæ. Du skal lige huske reglerne for de track marshals der. De må ikke køre i vejen, og de må ikke race med. Så I må altså godt råbe af dem. Hvis de kører foran jer og ikke vil flytte jer, så må I gerne råbe. Så har vi en dommer i dag. Det er Henrik Løvskjold. Han står her. Og vi har tidtageren Heidi. Hun sover længe. Hun er ikke kommet endnu. Så er der oprydning. Det står også på den seddel der, men det tager vi lige for alle sammen. I skal jo rydde op efter løbet. Der er ingen pokaler, før vi har ryddet op. Jeg har så her. Han har taget. Så mangler vi kun 2 gange. Så det skal jeg ikke sige. Så kan vi heller ikke trække foden. Så er der jo, så tager det bare. Så hvis du er i undertal, så får du lov at slippe. Kom så. Du skal da ikke bare melde dig ud af... 3, 2, 1, nu. Og så kan jeg sige 3, 2, 1, nu. 3, 2, 1, nu. 3, 2, 1, nu. Ej, helvede, Oliver. Ja. Jamen, så vil jo bare Oliver gerne have en flagpost. Det, der gør endurosporten så fed for mig, det er helt klart, at man har en massiv frihed, når man sidder på cyklen. Man kan køre i masser af forskellige terrænger, og man kan køre hvor som helst man vil.
Altså kan man kigge derhen, så kan man køre derhen nærmest. Og så er det, der er en stor fysisk udfordring i enduro. Det er utrolig hårdt. Ikke kun for fysikken selvfølgelig, men også mentaliteten med de mange timer, man sidder på cyklen. Og de en masse forskellige udfordringer, man hele tiden bliver budt igennem et løb. Og især igennem et flerdages løb, hvor man skal være på hele tiden og have styr på diverse ting. Ikke kun på sporet på cyklen, men også på din egen krop med mad og væske. Og at du bare skal være vågen, og du skal være klar hele tiden. Jeg hørte på de andre kører, at der ligger lidt mudder derude, som man skal være beredt på. Og der er et sted, der hedder Ersberg, hvor der ligger en masse sten og sådan noget. Hvor jeg håber, at jeg kan hente noget tid og komme godt igennem. Det har regnet lidt, der er kommet en byge, så de er rimelig glatte, nogle af stenene. Der ligger så også et par træstammer og nogle rødder, som er ret glatte. Så altså kan jeg komme ud over det og bare holde et godt flow. Finde en flow så hurtigt som muligt. Så håber jeg, at vi ligger i toppen. Vi har nogle gode folk i klassen. Så der er noget om budet. Vi er også næsten 100 kører herude, hvilket er mere, end vi nogensinde har været herude i hvert fald. Så det bliver spændende at se. Også hvordan sporet bliver, efter så mange kører har været igennem. Nu er det så kun 2,5 timer, og ikke 3, som det plejer, så der er også skruet lidt ned for det, kan man sige. Jeg håber en podieplacering. Jeg kører for en podieplacering.
skide godt. Jeg blev 2'er, hvilket er min første podieplacering i A nogensinde. Så det er jeg svært tilfreds med. At slå Peter Weiss. Der var stenbunken over på marken, som var lidt hård. Og så var der en å her, den var også ret peberet at komme igennem. Så man med hår for armene. Valles corner var også lidt. Det var ikke det sværeste, men den var også lidt hård. Så alt i alt en god dag. Ja, det synes jeg. Det var en pissegod. Og på andenpladsen, der skal vi have Magnus Bæk. Og så vil vi godt se Oliver Schmidt på toppen. Tak for i dag. Det var en fornøjelse, at I kom. Der er en masse forskellige former for enduro-løb inden for enduro-sporten. Også en masse undergrupper af enduro-sporten. Der kan vi sige, at almindelig enduro, det er meget det, der bliver kørt herhjemme, hvor det er tit sådan noget meget off-road på marker og i skov, og på også en del crossbaner. Det er ikke så teknisk, og løben de varer typisk mellem 3 til 4 timer. Og så er der de lidt større udenlandske løb, hvor der er de faktisk typisk kortere, men så lidt hurtigere pace og igennem nogle tidssektioner. Det er meget noget, der bliver kørt i Tyskland. Og så er der en hard enduro-serie, hvor det er utrolig svære udfordringer, hvor det er store sten og store bakker, og hvor det tager lang tid at gennemføre med en relativt lav gennemsnitshastighed i forhold til almindelig enduro eller cross for eksempel. Yep. Ja. I dag er det fredag den 11. september, klokken er 10:10. Vi sidder lige nu i Rødby og venter på vores færge. Fordi vi synes, det var meget smartere at køre til Polen via Rødby Puttgarden-færgen i stedet for Gedser Rostock. Det er lidt en fejl. Vi er på vej til Hero Challenge i Polen, helt nede i Sydpolen. Mig og Sean. Jeg skal køre Pro-klassen, og Sean kører Expert Master. Vi forventer et løb, der ikke er til den helt ekstreme side, så det bliver lidt mere et hurtigt løb. Vi var over at køre Børcup her sidste weekend, hvor jeg faktisk slog min højre håndled en lille smule. Og på grund af, at løbskalenderen her i corona er en lille smule kompakt, så er der ikke så lang tid, til man lige kan komme sig over. Så jeg håber, at på grund af, at løbet det ikke er til den ekstreme side, så bliver det ikke så svært, at jeg ikke smider cyklen lige så meget, så mit håndled det kan få en lille smule ro. Og ellers så er vi fandme klar. Bliver det et godt løb, håber vi. Jo, vi er lige kommet til Polen. Vi kan krydse grænsen til de gode veje her i Polen. Den dyre asfalt. Vi ankom i Polen i går, forholdsvis sent på vores hotel, så vi fik sen aftensmad og kom sent i seng, så vi har ikke fået helt den ønskede søvn, som vi gerne skulle have haft.
vi kom okay afsted i morges. Og så da vi kom, så var der var lang kø til registrering. Så skulle vi til teknisk kontrol. Lige bagefter så var der briefing. Så lige bagefter den, så skulle vi stille til start. Og da jeg har kørenummer 10, så jeg skulle starte forholdsvis hurtigt. Der var kun 5 i pro, der kom til prologen. Men ja, nu er prologen kørt, og den var sjov. Den var ikke så lang. Jeg tror, det tog lige under 10 minutter at køre den, og sådan noget. Kun en omgang. Det var rundt om en crossbane, så det var lidt noget, jeg ikke kendte. Der var nogle store hop, og så dem tog jeg ikke lige tage med så meget fart, man måske burde have haft. Og en del enduro-cross-sektioner også, med nogle sjove forhindringer. Så det er spændende at se mine resultater i prologen, men det bliver nok ikke lige det helt store. Nu skal vi så først køre om en 4 timer eller sådan noget, før det er vores klasse, der skal køre. Så nu håber vi på, at måske at finde noget mad på et tidspunkt og noget mere vand, og så er vi klar igen klokken 3. Det fungerer overhovedet ikke. Bånd bag sig, mand. De plejer bare at fjerne båndet, inden man starter, men her starter man bare i båndet. Forhåbentlig kører de lidt hurtigere igennem det der. Ja, de gør det, ikke? Ja, jo. Men der er så også nogen, der Ja, det skal der helt sikkert nok være.
synes, det gik fint nok. Jeg synes, det gik meget godt de 3 første omgange. Og på den 4. omgang, der havde jeg lidt problemer med... Der er en bakke, som... det var egentlig den eneste udfordring, der lige var. Og der havde jeg lidt problemer. Jeg fuckede lidt op, da jeg skulle op. Og så løb jeg tør lidt efter den, så jeg måtte sætte den på reserve. Og så kørte jeg en lille smule økonomisk. Så det blev en lidt langsom omgang. Og så 5. der havde jeg også lidt problemer op ad bakken, men ikke noget særligt. Så lige altså på nær, i hvert fald 4. Og min mistimede pitstop, så gik det okay. Så resultatet i dag blev 16'er. Så det var hvad man lige synes. Jeg synes det var okay. Prøv at se om vi kan gøre det bedre i morgen. Vi gik med jeg gik med at cyklen den var blevet sat op der til lidt mere ekstrem enduro. Så det kan være at jeg i morgen skal lige overveje om jeg har tænkt mig at give den nogle klik på affjedringen. Fordi det er ret meget sandbane vi kører. Og det er mit setup rigtig dårligt til. Jeg har vildt bløde dæk. I hvert fald bagdæk er vildt blødt. Så jeg skøjter rundt på der, hvor det er hårdt underlag ude på crossbanen, og der hvor det er sand, der kører affjedring ikke optimalt. Men til gengæld der i det tekniske, der kører den skide godt. Op ad bakker og gennem sten især, der kører den meget ud af. Så det er lige at overveje pros and cons, hvad jeg gør. Nu skal vi færdiggøre cyklerne, og så skal vi sætte dem i pakke for med. Og så tager vi hjem, og så spiser vi noget mad. Så græder vi i badet, og så kommer vi igen i morgen omkring kl. 11-tiden. Og så starter løbet igen 12:30, hvor vi kører 3 timer. Så var de 2,5 vi kørte i dag. Og så håber vi på en lidt bedre løb i morgen. Nu må vi se. Kroppen er relativt brugt siden i går. Vi sidder lige nu i bilen på vej til Billund Terræncross.